Ole Gravting, sådan midt i finanskrisen, kan man overhovedet sælge golfrejser i øjeblikket? Det kan man godt, ja. Folk har lavet vente lidt på sig indtil årsskiftet, men jeg synes, efter nytår der kom godt gang i det igen. Og jeg tror, de fleste har ventet til at se lige, hvordan deres finanser så ud, når de fik opgørelserne fra bankerne, og det hele taget, nu er de løbet lidt sur i at høre omkring krisen, så nu vælger de afsted. Så jo, jeg synes, salget er kommet tilbage. Det har hvilet lidt i de første efterårsmåneder ude på efteråret, men nu er det kommet tilbage igen, også til de oversøiske destinationer. Okay, for man kunne jo godt forestille sig, at det måske var lidt billigere at rejse, og folk de valgte. Kan I se et mønster i det? Eller? Vi kan godt se et mønster i år, at der har været mere forespørgsel på de lidt billigere ture, og jeg tror også, at tendensen vil blive, hvad skal vi tage hele år 2009 her, vil blive, at folk måske tager en tur eller to, og så sparer lidt på budgettet, og så måske tager en kortere weekendtur eller noget til de lidt nærmere destinationer her i Europa. Hvad så med priserne? Er det til at få billigere golfrejser, eller er niveauet det samme? Niveauet er faldet lidt i år rent prismæssigt, og det er især herhen i begyndelsen af december, og så i det nye år her med de første vintermåneder på de europæiske destinationer har sænket priserne faktisk op mod 20% mange steder, fordi at hvad skal man sige, efterspørgselen på golfrejser har været mindre, og der er blevet lidt nervøsitet i markedet i det hele taget også der. Så jo, priserne er faldet generelt. Hvad er jeres superdestination? Hvor vil folk allerhelst hen, hvis de køber en rejse hos jer? Vores største destination er stadigvæk Portugal, er meget stor, fordi det er nemt at komme til, både fra Jylland og fra Sjælland, og det er et nært rejsemål. Det tager kun en 3-4 timer at flyve derned, og man flyver til Algarve eller Lissabon, og man får fuld valuta for pengene dernede. Så det er et meget populært rejsemål stadigvæk for os. Og så næste efter kommer Spanien, som de lidt varmere himmelstrøg her i vinterhalvåret, ikke?